Tale. Velkommen! Tak! Vi har i aften været vidner til ufattelig mange ting. Halleluja! En Dallosaurus i brunst. En Dallosaurus er hoppet ud over 3. etage. Amen! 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 Men der er ting, vi ikke har fået nævnt i aften. Og de ting skal nævnes nu. Kom med den! Kom med den! Basson! Basson! Har forladt os! Basson! Han har Hvor er givet Basson? pladsen for arbejde. Nej! Han er et ansvarligt menneske. Basson! Det duer ikke. Det gør det ikke! Aftenens tale går på, skal Basson have sanktion? Oh! Skal han? Nå. Jeg tænker, ja, hvor fanden skal han have en straf? Han skal straffes! Straffer vi ham. Han skal på jul og stejle, som man siger. Han skal på jul og stejle. Nej, han skal tage. Hvad gør vi, Bård? Hvad gør vi? Nu skal I høre, hvad vi gør. Vi knapper en bajer op. Knap 2 bajer op. Knap 3 bajer op. Knap 4. Hey, knap 4 op. Knap 5 bajer op. Knap 6 bajer op. I tror det er liv, jeg er nødt til 7. Knap 8 op. Basson, du går glip af alt. Bas, hvor er du? Mads! Det tænder ikke noget lys for dig i aften.